Når du skal sende pakker med Pakke.dk, så starter du på forsiden med at skrive, hvilket postnummer du gerne vil sende fra, og hvilket du gerne vil sende til. Her er det selvfølgelig også muligt at vælge, hvilket land du gerne vil sende fra og til. Næste skridt er at vælge type forsendelse, og hvor mange enheder din forsendelse indeholder. Når du har de ting på plads, så kan du udfylde vægt og dimensioner. I det tilfælde, at du har brug for at sende flere enheder med din forsendelse, er dette selvfølgelig også muligt. Du vælger bare, hvilket antal det drejer sig om, og udfylder felterne for vægt og dimensioner. Når du er færdig med at udfylde prisberegneren, så trykker du på Få pris. Dette bringer dig videre til side 2, hvor du kan se prisen og leveringstiden. Der er 3 muligheder for denne forsendelse: økonomi, standard og ekspres. Forskellen her ligger i leveringstiden. Desuden skal du være opmærksom på, at økonomimuligheden for indenrigsforsendelse for pakker er en Post Danmarks forsendelse. Denne skal du selv indlevere på et posthus, hvor du selvfølgelig undgår køen. Tryk på Bestil for at gå videre. Næste skridt er at udfylde modtager- og afsenderoplysninger. Her kan du også vælge, hvornår du gerne vil have, at din pakke bliver afhentet, og du kan forsikre din pakke med vores tillægsforsikring. På adresser i Danmark er der ofte mulighed for afhentning samme dag, som du foretager bestillingen. Når du har valgt afhentningstidspunkt og eventuel tillægsforsikring, så skriver du din e-mail. Hvis du ikke allerede har en konto hos os, så beder den dig om at oprette en. Denne skal bruges til at holde styr på dine ordrer, afhentningstider, adresser med mere. På næste side kan du genlæse dine adresser, og hvis du ønsker det, kan du ændre faktureringsadressen, i det tilfælde, at afsenderadressen ikke tilhører dig. Når du er klar, så accepterer du handelsbetingelserne og fortsætter til betaling. Som standard er dette en almindelig kortbetaling. Dog hvis I virksomhed kan vi godt arrangere fakturering. Dette kan aftales nærmere ved skriftlig kontakt til supportpersonalet ved Pakke.dk. Når du har gennemført betalingen, kommer du ud på side 5. Her takker vi for din ordre og giver dig lidt nærmere information om, hvad der nu skal ske. Du får tilsendt din adressemarkat på e-mail. Dette skal printes ud og klistres på din pakke. Hvis din forsendelse skal ud af EU, skal du også udfylde tolddokument. Det kan du gøre på vores hjemmeside efter bestillingen. Når din pakke er emballeret, adressemarkat klistret på og eventuelt tolddokument udfyldt, så er pakken klar til afhentning. Tak fordi du bruger Pakke.dk.